Velkommen til video nummer 16, hvor vi skal se på endnu en tilføjelse til Google Docs. Vi skal se på en tilføjelse, der hjælper dig med ordoptælling. Fordi når man sidder og skriver en opgave, eller man skriver en essay, eller man skriver næsten hvad som helst, for eksempel i forbindelse med sit skolearbejde, jamen så er der ofte et antal karakterer, eller et antal ord, antal sider, som man skal op på, før man ligesom har skrevet nok, og før man kan lave sin aflevering, eller man kan aflevere sin aflevering. Og i Google Docs, jamen der findes der et sted, hvor man kan tælle sine ord og tælle sine sider. Og det finder man heroppe under værktøj og så antal ord. Og det er jo egentlig også fint nok, men når man sidder og skriver osv. Og er inde i sit workflow, jamen så kan det godt være lidt træls, at man hele tiden skal op i værktøjer, antal ord. Og så se her, ja okay, så mangler jeg 700 ord. Det findes der heldigvis et plugin til, eller en tilføjelse til, som ligesom viser dig real time, hver eneste gang du skriver et ord, jamen hvad du egentlig er nået op på. Og det finder du selvfølgelig op under tilføjelser, hen tilføjelser. Og herinde under tilføjelser, jamen så kan vi prøve at løbe den igen her. Nu ved jeg, at den ligger herinde på forsiden, men ellers kunne man søge efter den. Den ligger her, den hedder Better Word Count. Men man kan også skrive Better Word Count. Søg efter den, og så kommer den også her. Den er også gratis, så den installerer jeg. Trykker tillad. Og så kommer den her, Better Word Count, Open Tools. Og så kommer den herude til højre, hvor den sådan siger, jamen jeg har 547 ord, jeg har så mange karakterer, og jeg har så mange karakterer uden spaces. Jeg kan også lave nogle settings. Jeg kan sige, at den skal ekskludere headers, footers, footnotes, eller inkludere dem, hvis det er det, jeg ønsker. Og ja, men der er lidt forskellige settings her. Men hvis jeg så gik ind hernede og skrev, dette er en test, så jeg kunne se, at herude, der bliver mit ordantal og så videre, det bliver automatisk opdateret. Så hvis jeg ved, at jeg skulle sidde og skrive 700 ord, jamen, så kunne jeg jo sidde og skrive, og sådan stille og roligt holde øje med, jamen hvornår er jeg ved at være der. Også så man ikke kommer til at skrive for mange. Det vil være ærgerligt at sidde og bruge en halv time på at skrive 500 ord, når man så finder ud af, at jamen, nu er jeg gået 500 ord over, så derfor skal jeg hen og slette. Så jeg synes egentlig, det her det er et ganske udmærket, en ganske udmærket tilføjelse, som du måske også kan få brug for. Det er i hvert fald et eksempel på endnu en tilføjelse, som der findes i Google Docs. I næste video der skal vi se på konvertering af billeder og PDF'er til redigerbare Google Docs dokumenter. Så jeg håber vi ses. Hej hej.